Det, der også sker, når man har lavet et objekt eller en skulptur, og så den er solgt eller afleveret, så er den jo givet fri. Altså, det er jo et udsagn, som herefter ikke længere er mit. Det kan enhver jo skælde ud eller bruge eller lade være, ikke? Så der ligger også i sådan en museumsudstilling, der ligger også den endelige fraskrivelse af værket. Altså, nu er det ikke længere mit, det. Værsgo, tag det eller lade være, ikke? Og det er jo en vis form for en befrielse, ikke? Fordi når man har lavet så meget, når der er den store bunke efterhånden, ikke? Så er det rart en gang imellem at kunne aflevere den og så komme videre. Ikke? Og det her er en måde at aflevere det på. Og blive fri for det. Da jeg overhovedet som begynder at interessere mig for billedkunst, og det gør jeg ret tidligt, fordi min far og nogle af hans venner var meget optaget af sådan noget. Min far var amatørmaler og tegnede, og det var min mor også. Og holdt blandt andet det blad, der hed Kunst, lige tilbage i 50'erne, og Hvedekorn. Og så var der vist ikke så meget andet dengang. Og i 50'erne, altså jeg kan jo begynde at huske det, da jeg begyndte i 50'erne. Altså, jeg er første gang på Statens Museum for Kunst, der er jeg 5-6 år. Og jeg kan tydeligt huske gipssamlingen. Den sat i uudslukkeligt, uudsletteligt hedder det, indtryk. Og altså, det er jo stadig den klassiske modernisme. Så man kan sige, at jeg opvokser som barn og helt ung, også fordi min farens venners kunstsyn var jo sådan rimelig liberalt, men ikke voldsomt avanceret. Jeg vidste, hvad surrealisme var og sådan noget, ikke? Men så det er jo, altså man kan sige, værkkategorierne er jo intakte. Det, der begynder at ske der i starten af 60'erne, men skal huske, at 50'erne, det er efterkrigstid. Og der er Danmark og Europa i øvrigt også fattigt. Der er simpelthen ingenting. Og det kommer ret pludseligt. Og den der udvikling, der sker sådan på det store plan, økonomisk og geopolitisk og alt det der, der er det klart, at nu hænger den måde at beskrive verden på ikke sammen længere. Og derfor har unge mennesker leder altid efter et eller andet, ikke? Og det var Eksskolen så på en eller anden måde der, hvor man kunne finde det. Og det var ikke fordi, det var sådan nogle dybe teoretiske overvejelser. Jeg tror, at når unge mennesker bliver tiltrukket af ting, så er det meget ofte ligesom, når sommerfugle på 10 km afstand kan spore et mikrogram duftstof. Altså, der er altså nogle bevægelser der, som foregår i lige så høj grad på det intuitive plan, og så bliver det selvfølgelig, så finder man nogle teorier og sådan nogle ting, der kan så dække det, men så mærket der en sommeraften. Ja. Jeg kommer med sådan nogle pæne tegninger, jeg har tegnet til Kolonihaveforbundets medlemsblad. Og modellerer nogle figurer af forskellige slags. Og det er klart og tydeligt på skolen, at det kan man lige så godt holde op med det der. Der er ingen grund til at fortsætte det. Det er ikke sagt sådan direkte, men så bliver man jo fanget ind i en helt ny terminologi til at beskrive de aktiviteter, der så langsomt former sig. Jeg var jo relativt ung, da jeg dukkede op, da jeg var 17 år fra gymnasiet af. Og man skal også gøre sig klart, at på det her tidspunkt, ja, der har været artforum og kunstforum, men det var jo ikke noget, der sådan lå fremme på folkebibliotekerne dengang. Så viden om, hvad kunst i øvrigt var, den var jo ikke som i dag, så vælter det jo med
ikke bare pornoblade, men også kunsttidsskrifter i en pærevælling, og man får basket den ene skandale i hovedet efter den anden sådan til daglig. Men så var det jo simpelthen, altså hele informationsniveauet i samfundet som sådan var jo meget, meget lavere end det er i dag. Og så på Eksskolen mødte man jo så altså en rap, der kom jo Boys og Pike og Charlotte Mormann og Big Higgins og dem alle sammen. Ikke? Og for en 17-årig var det jo utroligt, at man fik det hele læst i hovedet på, ja, ikke 14 dage, men altså relativt kort tid. Ikke? Og det gjorde selvfølgelig til gengæld, at de informationer, man så fik, de fik jo en helt anden betydning. Og man kunne ud af et, jeg husker, der hang op på Eksskolen på en pæl, der hang et usædvanligt krøllet, dårligt avisbillede af en collage af Rausenberg. Man kunne dårligt se, hvad det var. Men af en eller anden grund, så spillede det der billede, lille bitte fotografi, en kolossal rolle. Fordi man begyndte jo selv at elaborere, hvad er det egentlig, der er. Hvorfor er det her interessant? Vi anede ikke, hvad det var på det. Det er klart, at en skulptur er jo også, altså en klassisk modernistisk skulptur, er jo også et billede på, eller en model af, hvordan man opfatter, hvordan verden hænger sammen. Altså skulpturen er jo ikke skabt for at være et pænt dekorativt objekt. Det er en måde at erkende verden på igennem materiale og form og rummelighed osv. Så springet fra den klassiske skulptur og så til modelbegrebet er jo ikke så stor, som man umiddelbart skulle forestille sig. Men det man jo gør med modelbegrebet, det er, at man renser det skulpturelle udtryk ned. Altså man vil have det personlige udtryk ud af skulpturerne. Og model er jo mere, det er jo sådan lidt taget fra videnskab og også arkitektur, ikke? Altså man laver en model, det kan være en molekylemodel eller en model af et organ eller et eller andet. Ikke? Så modellen er en måde at visualisere forestillinger om, hvordan virkeligheden tager sig ud. Og at denne forestilling om verden i kunsten så ikke længere skal bygge i så høj grad på det personlige, men i højere grad på nogle rene strukturer, som man af en eller anden grund forestiller sig. Og derfor så bliver modelbegrebet, og lige sådan at kalde det et objekt i stedet for en skulptur, det ligger alene i ordet objektiv, ikke? Altså man forestiller sig simpelthen, at man tager tingene, som de er. Så det er de begreber, man opererer med for at forstå, hvad er den fysiske kunstneriske fremførelse egentlig for en størrelse. Det, der jo lå i de her modeller, det var, at jeg udviklede nogle principper, og så skulle modellerne demonstrere de her principper. Og de var sådan set meget enkle, og det var at lave en skala af materialer, og der var gips og ler og ståltråd og papkasser. Altså sådan helt meget elementære, meget ydmyg og meget billige materialer. Hvad der også kom af, at vi simpelthen ingen penge havde, ikke? Så det var sådan en plan eller noget andet. Og så var der nogle meget enkle formstrukturer. Der var den geometriske, konkrete form, og der var den organiske, udflydende form. Så kunne der være strukturer fra virkeligheden. Det kunne være en papkasse eller en blikdåse eller fanden var. Og så var der nogle meget enkle konstruktive principper, hvor er gridset var meget vigtigt. Ikke? Altså det er også en måde at objektivisere en kunstnerisk iagttagelse på. Så grise er jo en gammel historie gennem kunsten, ikke? Og videnskab og alle mulige andre steder. Så derfor så var grise en simpel måde at bringe orden i et tilsyneladende kaos på. Og glasset, det var materialet, der ikke var der. Og spejlet, det spejler jo hele virkeligheden. Altså det er jo en og så er det jo så spejlvendt, ikke? Altså det vil sige, det er en forvrænget gengivelse af virkeligheden. Så når du havde den der meget simple materialeskala, du havde kvadratet eller gridtet,
og så havde du spejlet, og så havde du glasset. Ikke? Så havde du ligesom, hvad fanden var brug for. Og ud af den der relativt simple skala, og grund til, at den simple skala var vigtig, det var jo, vi har alle sammen læst Wittgenstein og Foucault og hvad man læste og sådan noget der. Ikke? Så den der strukturalistiske, sproglige tilgang til at forstå erkendelsen på, spillede en stor rolle. Så materialerne er jo simpelthen bogstaver i alfabetet. Ikke? Det er A, B, C, D, E, altså gips, træ, glas osv. Og så er det jo at kombinere, ligesom du ud af de her, hvor mange er det, 28 bogstaver, fanden vi har, ikke? Ud af de her, der kan du lave, der kan du altså skrive biblen, ikke? Altså, det var at gøre strukturen til en syntaks, og ved at gøre den til en syntaks, så kunne du befri den fra det, vi opfattede dengang, fra modernitetens ulidelige personificering af Gud og hver mand og hvad som helst, ikke? Og befri det. Og det var den der befrielse af materialet og af kunsten og af individet osv., der var det afgørende i den proces der. Og det er så senere den der, det at opfatte skulpturen som en syntaks af forskellige, dengang var det så materialer, senere bliver det så, der bliver materialerne, det sker jo med børsaktionen og med hesteaktionen. Der er det ikke bare gips og træ og så videre, der er det jo så også kulturelle og religiøse og politiske materialer, ikke? Der så bliver blandet og sat sammen på den måde. Så metoden i at lave modellerne af gips og træ og glas og ståltråd, og så metoden til at blande elementerne i for eksempel hesteoffringen, det er de samme. Og det er også den samme metode, der bliver brugt til at lave gobelinerne med. Der er sådan altså ingen forskel. Det er bare, alfabetet bliver bare mere og mere brugt i nogle mere og mere komplekse syntakser. Det vi oplevede så, altså det var for vores vedkommende, var det med hesteoffringer, for andre var en anden noget. Det var jo så, at nu sagde vi farvel til kunsten som fysisk værk. Og det mente vi jo dybt alvorligt. Altså, eller nogen af os gjorde i hvert fald. Og det vil sige, at jeg forestillede mig aldrig mere efter hesteoffringen at skulle lave noget som helst, der lignede et fysisk kunstværk mere. Vi kunne simpelthen ikke se, at det havde nogen mening. Udover at det kunne være pænt salgsobjekt eller samleobjekt, eller hvorfor fanden folk nu hænger billedet op på væggen, eller hvad nu laver, ikke? Men for os var det rent fænomenologisk situation, ikke? Altså, om de købte et maleri af en eller anden, der kasser kunstner, eller om de købte en plakat i en eller anden. Det, altså, hæng noget op, ikke? Altså, so what? Lav det selv, ikke? Hvor svært kan det være? Og vi mener virkelig alvorligt, at i det, der hedder altså form, flade, linje, farve osv., der var det ikke længere muligt at lave nye erkendelser. Det var udtømt. Altså, de formelle eksperimenter i kunsten var udlevet, og derfor kunne kunsten altså ikke længere udvirke nye erkendelser. Fordi for os var der jo meget klar sammenhæng imellem de formelle spring, der var i den kunstneriske fysiske udformning, som så modsvarede nogle sociale og politiske andre bevægelser i samfundet. Og det kunne kunsten ikke længere. Og derfor måtte kunstnere holde op med at lave værker, og så gå ud og arbejde med virkeligheden som materialet. Ikke? Og derfor lavede vi det her live aktioner, trykkeri og hvad fanden folk andre lavede. Og det gik jo, altså, verden blev jo ikke ændret lige så hurtigt, som vi havde forestillet os. Og så skulle man jo ligesom have noget at lave med sig. Det, der sker i løbet af 70'erne, det er jo, at i hvert fald nogle af os diskuterer, at de her meget ultimative krav, vi har stillet, vi begynder ligesom at ane konsekvenserne af noget af det. Og det er klart, at som udgangspunkt er det jo smukt at sige, at ingen skal
ligesom fylde mere end andre. Og det er også som udgangspunkt rigtigt, at et demokrati er i princippet et hvert udsagn ligeværdigt. Og et hvert individ er lige værdifuldt. Fordi i det ultimative demokrati kan vi ikke erkende nogen autoritet ud over den enkelte. Men det er lige så klart, at på et eller andet tidspunkt, så må den enkelte jo indgå i en eller anden forhandling med det fælles af en eller anden art. For ellers så bliver det jo umuligt, ikke? Og det har jo den vældige, også meget, meget sympatiske vanskelighed, at mennesker er grundlæggende forskellige. Og den forskellighed, jo mere elementært du gør tingene, jo tydeligere er den forskellighed, fordi det hele bygger på den enkelte. Og derfor var vi jo nødt til at diskutere, at nogle af de ting, vi havde forestillet os, altså alt det der fortid og historie og tradition ud med det, ikke? Og nu skal vi se alt det her, at menneske er noget mere kompliceret og noget mere komplekst. Så vi er simpelthen nødt til at fortælle den historie igen og igen. Men vi må gøre det med den bevidsthed, at der ikke findes en endelig autoritet. Det vil sige, at autoritet må hele tiden sætte sig selv i spil. Men hvis den ikke er der til at blive sat i spil, så er der simpelthen ikke mulighed for en samtale. Og det var ligesom det, der gjorde, at vi var nødt til ikke at vende skuden 180 grader, men i hvert fald at sige, at vi må sejle lidt langsommere. Så det viser sig jo, at i modsætning til, hvad vi troede, dels at værket godt kan bære en fortælling, der også er moderne. Ikke? Men det andet er, at værket er også værket er efter min mening et særligt rum, hvor kunsten kan udvikle sig og udvikle æstetiske kvaliteter på sine egne betingelser. Jeg tror stadigvæk ikke på værket som et formelt eksperimentarium. Jeg tror ikke på det formelle. Derfor mener jeg også, at når folk i dag taler om nu er der sket noget nyt, og der er lavet noget nyt, det er der imod. Altså, der er kun gentagelsen tilbage. Det, der jo sker, er, at fra objekt og model, så laver de her demonstrationer. Det vil sige, at jeg sådan set udfører den proces, det er, og der ender med en model. Så er det, der kommer efter aktionen, det er så noget, man smider væk. Ikke? Men det, der er jo ideen i demonstrationen, det er at afpersonificere den proces, det er at frembringe en model. Og så demonstrere, hvor enkelt er, og det, at demonstrationen går ud på, det er, at det her, det kan være at gøre. Altså, der er jo ikke noget specielt ved kunstnerrollen her. Og det der er forsøget eller eksperimentet, det er, om vi er i stand til at reducere os selv til rene sansninger. Og det var sådan en forskning om, at de sansninger, vi foretager os i den her kultur, vi har udviklet os til, den er i høj grad betinget af, den er kulturbetinget. Det vil sige, at vores civilisation og vores kultur har skabt et filter, som vi ser verden igennem. Så for at kunne se verden, som den er, så må vi altså have brugt det der filter ned og gøre selv til rene sansninger. Og derfra så igen at opbygge verden, men ud fra den virkelighed, vi så lever i. Og det var fordi vi jo politisk oplevede, at den måde samfundet udviklede sig på, der var det politiske sprog, vi havde, det passede simpelthen ikke med den nye verden. Altså de to ting hang ikke sammen længere. Og derfor var det her kunstnerisk forsøg på at lave den øvelse og rense sine for. Altså, ja, Henning mange, mange år senere, der lavede Henning jo et objekt, som pegede tilbage på 60'erne, der hed Dust Out of Brain, hvor han havde sådan en støvsuger med en slange,
med stang på, og så gik røret lige ind til. Og det var lidt det, 60'erne handlede om. Ikke? Det var støvlen på væk. Vi kunne ikke se, hvordan verden så ud. Og slet ikke dem, der var over 30. Vi kunne slet ikke se noget som helst. Der var en anmeldelse af Hennings støvsuger, hvor den kostede så 50.000, den her støvsuger. Og så var der en anmelder, der skrev, ja, hvis den virker, så er det jo billigt. Altså, et maleri hænger jo ikke at tænke over sit publikum. Det hænger der bare. Og de aktioner, jeg lavede, eller demonstrationer, som jeg kaldte dem dengang, der eksisterede publikum ikke. Altså, jeg var alene i verden. Ikke? Altså, jeg var en skulptur, som så bevægede sig. Ikke? Men publikum var ikke eksisterende. Og vi læste jo alt muligt af hist og pist, og min kone havde en bog stående, da jeg traf hende, Confucius-samtalerne. Han har en samtale, hvor han bliver spurgt om et eller andet, og så siger han det her, når jeg offrer til forfædrene, offrer jeg altid, som om jeg ikke var nærværende. Jeg offrer, som om jeg slet ikke var der. Altså, og det er jo det, at i selve handlingen, der skal du træde 100% tilbage. Fordi så bliver handlingen ren. Så snart at du træder ind i handlingen, så har du inficeret den. Og så har du ikke, åbenlagt det frem til en fælles diskussion. Og det vi var meget optaget af, det var det der, at vi ville fjerne enhver form for autoritet. Og hvis kunstneren så meget som blinkede med øjnene, så havde kunstneren jo sat sig selv imellem værket og publikum. Og det ville vi ikke have. Når du laver kunst i det offentlige rum, så henvender du dig jo direkte til de mennesker og det sted. Og det vil sige, så får publikum jo en helt anden funktion, end når der hænger et billede på en væg et eller andet sted. Og den funktion, den er jo en politisk diskussion. Jamen, der er flere ting, der tiltrækker mig. Det ene er, at du får en anden diskussion med, hvad er publikum overhovedet for noget? Altså, hvad er det at se på et kunstværk? Og hvad er det, at en kunstnerisk udsagn gør i et rum og over for nogle mennesker? Men det andet med at lave kunst i det offentlige rum, det er jo også, at vi lever jo i et samfund, som næsten kun er materialistisk. Og det er jo blevet endnu værre i de her mange år. At de overordnede ting, der styrer vores samfund, er rent kvantitative værdier. Man regner simpelthen ikke kvalitet som et styringsredskab. Og da kunst udelukkende handler om kvalitet og forskelle, så har vi det jo, så har den tankegang det vældig svært i den verden, vi har bygget op. Og det mærkelige er jo, at den kvantitetstankegang er sådan set en mærkelig vulgarisering af minimalismen, altså forestillingen om, at der ikke skal være forskel ud over dem, man altså kan måle. Og det har jo skabt en usædvanlig stivnet kultur igen. Altså jeg opfatter vores samfund i dag som et meget stivnet samfund, som har meget svært ved at tænke sig selv på en ny måde, og som er blevet fuldstændig fanget i det der kvantitetsvanvid. Og der ser jeg jo, at den kunstneriske diskussion, og den er vigtig at have ind i det offentlige rum, særligt fordi, at der kan man diskutere kvalitet, det vil sige forskelle. Og så det er ikke bare, at du har et andet forhold til publikum, det er også det, at du faktisk tvinger en kvalitet ind i et kvantitativt samfund.
Det er også derfor, at folk bliver sure på nogle kunstværker. Det er fordi, de vil ikke forstyrres. Lige pludselig er nogen, der præsenterer dem for noget helt andet, nogle helt andre værdier. Og det er jo meget irriterende, ikke? Det er jo sådan set egentlig den måde, vores fag startede på. Jeg ved ikke, om det er. Men til en vis grad er det jo rigtigt, ikke? At bagtagsdel og så videre. Altså det at du har det her, den her flygtige kødelighed, og så har du den her sten, der har en tid, der jo er millioner og milliarder år. Ikke? Og det spænd imellem stenens materialitet og den her, at den bare er der. Og så det her skrøbelige menneske, der jo fylder en forfærdelig masse, og så lige pludselig, så er der overhovedet ingenting. Ikke? Det er jo det er jo en komplementaritet, som er vigtig i vores tilværelse. Ikke? Og der ligger jo så i selve tanken om gravmælet, eller hvad det nu er for noget, der ligger den her forestilling om, at man sætter en sten over en eller anden person, sådan så at personens fravær bliver tydeligt. Det er jo selvfølgelig naturligt at dø, ikke? Men det er lidt svært at lave det, ikke? Fordi den ene side af sagen er jo ikke så svær. Det er den, der er på lang sigt. Ikke? Men lige nu og her, der er det svært. Da vi indvidede mindestenen op på Høvelse Kaserne, der var stort set alle de pårørende der. Ikke? Og der bliver det jo lige pludselig meget, meget nærværende, hvad der sker. Ikke? Den sidste her, jeg har arbejdet med nogle år som rådgiver for dronningen og prinsen, og som nu er endt med det her gravmæle, vi forhåbentlig kommer til at lave i Roskilde Domkirke. Der kan man sige, at det har en anden karakter, fordi selvfølgelig er prinsen og dronningen personer og har familie og ligesom alle andre har. Men de er jo også deres egen rolle meget bevidst om, hvad de er for nogen. Altså, at de er dels nogle personer, det er vi alle sammen, men så er vi også en eller anden mere eller mindre offentlig ting. Ikke? Og der er det klart, at kongemagten har sådan en anden forpligtelse. Så man kan sige, det er noget andet noget at lave et gravmæle for majestæten og prinsgemalen, end det er at lave mere privat. Ikke? Men gravmæle i Roskilde Domkirke, der kan man abstrahere lidt mere, fordi det er også at gå ind i en historisk kontekst, vil man sige der, ikke? Så der er det jo selvfølgelig et gravmæle over to personer og deres liv. Men det er jo også et gravmæle, der føjer sig ind i en historisk tradition, og så, som så helst, når man engang ad åre går rundt og ser den der række gravmæler, har en klar og tydelig fornemmelse af, at her er et gravmæle fra det 21. århundrede. Og så er de jo langt fra døde. Det gør det lidt nemmere. Jo, det er jo altid mere trist, når det er omvendt.